Hvad er det, hva'? Hvad er det her? Rydder op efter dig! Kan du komme i gang, hva'? Du roder helt vildt! Hvad er det for noget? Det kan simpelthen ikke passe! Du er snart voksen! Kan du godt undvære din mor et par dage? Keder du dig nogle gange i weekenden? Har du en tandbørste?